det er Heliot. Goddag, du snakker med Paul Paluté. Ja, Dag, jeg er manager for Jarl Friis Mikkelsen. ja. Det er angående, at Jarl han har indkøbt en hval. Og så vil jeg høre, om I eventuelt har noget plads, en havn eller noget, jeg kan få anbragt den hval i omkring 2 til 3 timer. Det er en joke, det her. Det er ikke en joke, nej, det er meget seriøst. Okay. Men det er selvfølgelig ikke havnenes interesseorganisation, du skal ringe til. Du skal vel ringe til en havn. Jeg skal ringe... Har du nogen nummer til eventuelt en havn, jeg kan ringe til for at få anbragt? Vi har en kæmpe hval, den er simpelthen så stor. Ja, nej, det har jeg ikke. Det har du ikke. På vores hjemmeside, der finder du alle vores medlemmer. Ja, okay, kan jeg eventuelt få... Det er Ja. www.danskehavne.dk. Okay, der har I telefonnummer til de forskellige havne. Jeg aner ikke størrelsen på sådan en, men det er jo noget med... Ja, det er jo begyndt at ringe rundt. Det vil jeg i hvert fald gøre. Ja, Tak skal du have. det var så lidt. Hej hej. Hej. Goddag, du snakker med Paul Paluté. Jeg er Jarl Friis Mikkelsens manager. Hvad siger du? Jeg er Jarl Friis Mikkelsens manager. Ja, okay. Snakker jeg med Horsens Havn? Ja, det gør du. Det er helt perfekt så. Ja. Det er angående, at Jarl han har indkøbt en hval, og vi har let efter en havn i lang tid nu. Angående en optagelse, hvor han skal ride på hvalen. Og så vil vi høre, om vi kunne låne eller købe i nogle timer Horsens Havn. Om vi kan købe Horsens Havn? Jeg skal i hvert fald kunne låne den i nogle timer, hvis det kunne lade sig gøre. Hvornår påtænker man det? Det er en gang til næste år i 08 i januar. Okay. Så tror jeg, vi skal lidt tættere på, for at vi kan sige, fordi vi skal have en fri havn så. Eller hvad? Hvad siger du? Der må ikke være nogen skib, der kommer ud af en af havnen så. Nej, det vil nok ikke være så godt for selve hvalen. Den vil nok komme til skade. Ja. Og så eventuelt, om jeg kunne låne eller købe nogle pakhus, hvis I har sådan noget. Det er ikke noget ledigt, nej. Nej, okay, fordi at sådan en hval, den spiser jo meget. Den for satan, den spiser meget. Mhm. Så skal man jo bruge noget mad, ikke? Kan man jo ligesom sige, noget mad til den. Ja. Men det er måske ikke noget, I er interesseret i. Jo, det er vi da. Det er vi da. Okay, men har I eventuelt andre numre, jeg kan ringe til, eller en adresse, som jeg eventuelt kan kigge forbi en dag? Nej, altså lige nu har chefen ferie, men han er her igen på mandag. På mandag? Ja. Okay. Det ved jeg ikke, eller om du lige kunne maile et par ord til os. Okay, via fax eller via jeres mail Horsens Havn? Ja. Okay. Ja, faxen, har du nummeret på den? Ja, det må være noget 75 62 14 57. Ja. Ja. Men ellers også bare mail på vores mailadresse ved Horsens Havn. Det vil også være fint. Det ved du hvad, vi finder ud af det. Fordi hvis du mailer der, og så han lige kan kigge på, så du eventuelt lige ringer først i næste uge og snakker med ham og aftaler. Ja. Okay, jamen ved du hvad, det finder vi ud af. Ja. Tak for alt. Ja, det var så. Hej hej.